Nu skal du møde naturens svar på verdens bedste far. Den trepiggede hundestyle har sjovt nok fået sit navn, fordi den har tre pigge. Men den kan faktisk også have to pigge og fire pigge. Den trepiggede hundestyle, den er grågrøn på ryggen, men på maven er den faktisk helt sølvskinnende. Og så er den cirka så stor her. Hos hannerne, der bliver maven faktisk helt knaldorange, når det er tid til at yngle, altså når de skal ud og finde nogle hunner. Nu skal du altså lige høre, hvorfor hannen er verdens bedste far. Hey, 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 kan I skrue af med jer? Hey, væk! Se, det her det er min borg, og andre hanner får ikke lov til at komme herind. Det er kun hunderne, der må komme herind, for de skal nemlig lægge æg. For andre hanner, der er det totalt forbudt område det her. Det er kun hunder, der må komme ind, for de skal lægge æg, som hannen kan befrugte. For at få lukket hunderne ind i reden, der må han danse. Trepigget hundestyle, den kan du møde både i damme og i søer og i vandløb, men også i havet. Men dem, der bor i havet, de tager altså op i vandløbene, når de skal have unger. Så hundestylehanden, han kan ikke kun danse og score hunder. Han kan også passe børn og bygge redder. Det må være verdens bedste far.